Hej, jeg hedder Anne. Hej, jeg hedder Lars. Og vi er værftets venner, eller rettere, vi repræsenterer en gruppe af borgere, som er blevet udpeget af en enig kommunalbestyrelse til at komme med idéer til, hvordan kan vi udnytte det her gamle værft allerbedst. Eller rettere, hvordan området kan anvendes. For det der med bygningen, det har vi valgt at komme ind på, indtil vi har fundet ud af, hvad området skal bruges til. Lars, yes. Det her det er jo et vidunderligt sted med et kæmpe potentiale. Se dig omkring, altså. Så det er jo heller ikke meningen, at det er os, der skal komme med en helt færdig form til, hvordan det skal se ud. Vi vil faktisk gerne involvere så mange af Dragørs borgere som muligt. Ja, og i dagene 12. til 14. september, der åbner vi dørene for alle, der gerne vil bidrage her. Alle, der har idéer eller visioner for, hvordan området kan anvendes. Vi har forberedt en ramme, hvor i idéerne de kan placeres. Og det vi gerne vil høre, det er, hvorfor det er en god idé. For vi spørger nemlig, hvorfor. Hvorfor passer det godt ind sammen med områdets placering, og hvem vil være interesseret i aktiviteten? Og hvorfor vil det komme til gavn for borgerne i Dragør? Og så er der det med pengene. Vi skal finde ud af en måde at generere en indtægt, og det tror jeg, der er mulighed for, så det ikke bare bliver en udgift for Dragør. Til Kulturnatten den 12. til 14. september kan du møde gruppen. Vi har lavet en opsætning, hvor dine idéer og visioner for det gamle værft kan blive sat ind i en ramme, så vi kan komme videre i processen. Vi lægger passion og energi i det her. Vi er frivillige. Vi er lokalpatrioter, der er ved at skabe en optimal anvendelse af det gamle værft. Vi kalder os værftets venner, og vi vil rigtig gerne have, at alle i byen er værftets venner. Dem, der besøger vores by, skal blive misundelige og nysgerrige på, hvad det er for et sted, vi har her i Dragør, der inkluderer og understøtter byen og havnen. Den fantastiske oase, som vi alle sammen bliver draget imod. Det er det, vi er ved at skabe her. Og som vi gerne vil involvere dig i.